Jeg tænkte faktisk stedet, jeg kan ikke huske, hvor var det nu hen? Det var sgu da, nej det var ikke, det var da ikke, det var da ikke der, var det. Nej, jeg kan ikke huske det, jeg har set den her by før, Jeg så på hendes øjne, og hendes øjne, der så drama, drama i øjnene. Hvad skal jeg gøre? Kigge ind i øjnene, tænker, der er drama i øjnene der, og så kan jeg gå efter det, ikke? Følelse nogle gange, man tænker, jeg har set hende her før, jeg ved ikke hvorhen, men jeg har set hende her før. Det er ikke déjà vu, nej det er ikke déjà vu, jeg har ikke oplevet det før, men jeg har set hende før. Jeg har set hende der før.